Må jeg lige se, og vi får lige et dejligt billede af de der herlige tæer. Må jeg se. Ja, den var jo smukt. Godt. Vi står, du står for første gang, men jeg står for uden at vide hvilken gang, herinde i den for os usynlige labyrint, her på det blå gulv, hvor vi intet kan se, der er fuldstændig bart. Og lige om et øjeblik, så kaster Jensa som pilot ud i og styrer kamikaze-piloten Anne her rundt i de usynlige gange, hvor der er højt til loftet. Men man skal jo passe på, at man ikke kommer til at ramme væggene, fordi gør man det, så ryger der 5 sekunder af ud af det 2,5 minut, de 150 sekunder, som du lige om et øjeblik har til at komme deroverfra og herind i centrum af labyrintet. Vi skal lige, inden vi gør det, vippe alle og samtlige små prikker rundt omkring gangene plus portene af, sådan at du kan komme igennem, Anne. Og det gør vi på den her måde. Boing. Og så står vi her. Godt. Og vi skal også lige se, om der er hul igennem til Jens. Jens! Ja. Du kan godt se os. Absolut. Begge to. Fint. Anne, så er det herovre. Ja, står godt. Og Dr. Schumacher går hen og stiller sig på sit mærke her. 2,5 minut, 150 sekunder gennem labyrinten for at vinde aftens, debutaftens videomaskine. Vi ser, hvordan det går. Jens og Anne fra nu af. Fremad. Den lader om. Lidt frem. Lidt frem. Stop. Venstre. Lidt højere. Korrigere højere. Korrigere. Stop. Højere. Lige frem. Lige frem. Ja, stop. Venstre. Frem. Frem. Stop. Og så lidt fremad. Lidt fremad. Højre. Lidt til venstre. Korrigere venstre. Og så fremad. Stop. Højre. Og så lidt venstre. Korrigere. Korrigere venstre. Så fremad. Stop. Højre. Højre, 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 højre. Fremad. Stop. Venstre. Korrigere højre. Stop. Fremad. Stop. Højre. Stop. Til venstre. Korrigere venstre. Korrigere venstre. Korrigere. Fremad. 60 sekunder lidt mere, lidt mere, lidt mere, lidt mere, lidt mere. Stop. Oh, oh, lidt til der. Venstre. Korrigere højre. Så lige fremad. Fremad. Til venstre, lidt til venstre. Korrigere. Og så fremad. Ja, så fuld. Fuld pedal. Yes. Stop, stop. Ja, og så en lille smule til venstre rundt nu. Et halvt minut lidt tilbage. Højre. Lidt korrigere højre. Ja, og så frem. Det er ret langt. Korrigere højre, korrigere højre. Ja, stop. Og til venstre. Fremad. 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 Stop. Venstre. Fremad. Korrigere højre. Så spring nu højre venstre. Yeah.